Hej, jeg hedder Marni, og i dag kommer vi at skifte hardware på vores elektriske linespil, computerprintet. Det vi skal have i dag, det er Umbraco 4mm og 5mm. Det er også fint, hvis man har det i bits, så det går sådan lidt hurtigere. Og så skal vi have en nøgle nummer 10. Og så er det også fint med en sådan lille her en. Sådan, hvis det er, for går det sådan lidt hurtigere og nemmere. Og så skal vi have den her, det er en 10-25 mm til at få akslen ud. Kommer jeg vise dig lige om lidt. Og så er det også en god idé at have noget tom æske til at lægge Umbraco skruerne i. Så tager vi og monterer den her af. Så tager vi lige den sidste. Så holder vi den her imens. Og så kan vi tage den af. Tada! Hardware det ligger her i, og vi skal have det ud. Og for at få det ud, så skal vi først have motoren ud. Hele det her. Så vi starter med at tage skiverne af. Før vi kan tage den her ud, så skal vi lige få akslen opad. Sådan at det her hul er opad. Ups, det skal vi lige få. Så vi sikrer os, at det her er opad. Når vi har fået sikringen ud, så kan vi faktisk bare tage skiven ud. Og hvis det står hvis det er lidt for hårdt at få det ud, så kan man altid banke med en hammer på den her plastik hammer til. Men det burde være nemt nok at tage den ud. Så kan vi se siden her, og jeg tager den ud sådan her. Sådan. Der ligger en pakdåse her i, og det skal man også være opmærksom på, at man ikke river, når man tager akslen ud. Når vi har akslen, så har vi de her 4 skruer, og vi skal også lige få nedholderskiven af. Og vi tager en nummer 10. Sådan. Og så kan man tage den her fra. Sådan. Og nu er den her klar til at montere af. Her skal vi have 4 skruer. Og det er igen en nummer 4. Umbraco. Sådan der. Den her. Så skal vi lige passe på, at motoren ikke falder ud. Okay, sådan her. Jeg holder motoren med venstre hånd på højre hånd til at tage den sidste ud. Sådan der. Så har vi motoren. Der ligger en pakning her, som bliver placeret på den her. Det skal man også lige være opmærksom på.
Jeg holder den lige her. Så har vi taget vores motorhus her over i et andet bord, sådan at det ikke ødelægger for meget plastikket. Og for at motoren ud, så skal vi lige løse de her 4 skruer. Oj. Sådan der. Og så er det igen flere skruer her i. Jeg tog lige den her af, som er til powerknappen. Sådan. Og så har vi den her, som er nu monteret af, og vi skal trække den her ud, og den her gule. Sådan der. Ups. Sådan der. Og så kan vi skifte den her ud, hvis der er noget galt i den her. Ellers, for at skifte computerprintet, så skal vi tage de her ud. Sådan her. Og den her også. Så tryk ned, sådan her. Så har vi vores motor. Og her skal vi tage 4, de som er bagved. Sådan. Så gør vi lige sådan her. Du kan se, de her 2, de er stadigvæk i, og det er fordi, de er monteret i motoren selv hernede. Så det gør ikke noget. Og så har vi den. Sådan her. Sådan. Og så har vi den her. Og nu kan vi tage vores nummer 10. Og så skal vi faktisk bruge en nummer 5, som er en størrelse større end den her. Så kan vi gøre sådan her. To sekunder. Fik jeg lige skiftet den her ud. Sådan. Sådan. Så har vi en ny en. Så kører vi de første 2, sætter den på, så kan vi montere den igen.
Vær opmærksom på, at det skal ikke være side for stramt på. Så bare sæt den til 1, hvis du bruger en sådan, som er måske lidt mere. 10. Super, så har vi den på igen. Ind på den her igen, tager lige kablerne fra. Det her power supply, det her ned under den her igen, sammen med den her. Bare gør det først. Sådan. Sådan. Og så kan du bare stille den, tage den så langt ud som man kan. Og så sætte den op igen, sådan her. Og så skal vi montere de her. Og det kommer I se på detonationen, så kan man se hvordan det skal monteres. Men potentiometeret, det skal herover i den eneste, eller bageste mener jeg, den bageste. Og så har vi emergency stop knappen. Den skal være ved siden af. Så har vi reverse. Der er 2 på. En med 3, en med 2. Sid her på. Og den sidste, som er LED. Sådan. Så kan vi lægge den ned igen. Og vi kan montere den her på igen. Hvis den ikke er ødelagt, så kan man godt montere den. Den skal bare sidde fast. Det skal ikke være stort moment på. Sådan der. Og så tager vi den her. Sætter den her på igen. Sådan der. Og vi tager den her. Sætter plus og minus på. Så. Det skal være lidt plads. Så man flytter bare lige på kablerne, så du kan få det ind igen. Og så kan vi montere de her 4 skruer på igen. En god idé er at skrue de andre. Så jeg bruger maskinen til lige at få det ind. Bare det skal ikke være. Så. Tada! Så skal vi. Den nemmeste måde at montere huset på er at tage linespiddet til det her bord, og så sætte det ned, og så har vi, så kan vi gå ned herunder og så montere den. Så tager vi lige de 4 skruer, så sætter på den der på motorhuset, som er lidt længere end de andre. Så tager vi lige den her. Glemte den her. Den er meget vigtig. Den tager vi også. Det er bare noget food grease. Fedt til så den her pakning sidder fast. Så tager vi vores motorhus. Og så smører vi den her. Så tager vi den her. Sætter den på. Boom. Og så tager vi og lægger den på linespillet.
Og så kigger vi også ned herunder for at se, om den sidder fast. Sådan. Nu skal du bruge en nummer 4 igen. Jeg har så valgt at tage en sådan her. Så kan du sådan meget nemmere sætte den fast. Så tager du en. Sæt den i. Så skal vi tage det lidt længere ud. Sådan der. Så kan man også kigge ned. Sådan. Når du får alle 4 skruer i, så kan du begynde at stramme den op. Montere den fast. Når den sidder lidt fast, så kan man tage den op igen. Så sidder den fast. Sådan. Så nu sidder den fast. Og nu kan vi tage den her igen. Pas på, at dem her, de kan falde ud. Så det skal man lige være opmærksom på. Og så skal vi sætte den ind igen. Ja, sådan der. Så sidder den fast. Og vi tager lige og vender kameraet herover. Vi tager den her igen. Sådan her. Så sidder den fast. Det er nummer 10. Sådan her. Sådan. Så sikrer vi lige, at den sidder ordentligt. Så tager vi lige det her fedt igen. Så tager vi den her. Så først en Umbraco. Den her er stadigvæk på 10. Så bruger vi en Umbraco til lige at lave det sidste fast. Så tester vi. Måske en god idé at teste, før man sætter alt på. 24 volt. Tada! Sådan. Så kører den.